Episode 1, Part 2, Serious Patrol. Let's go. Den 24. januar gik der 3 slædehold afsted fra Daneborg med cirka en times mellemrum. Vi har fået til opgave, at der skal køres noget proviant, kulforsyninger op til Blæsedalshytten. De vidste jo godt, at den dal, de skulle ind i, den kunne måske vise tænder en gang imellem, men de har ikke på forhånd kunnet sige, at det bliver møgvejr. Jeg var hjemme som vagthavende radiotelegrafist og var ude og vinke farvel til dem. Vi var så 3 slædehold, der blev sendt afsted. Så starter vi med en lille time efter hinanden, for ikke at hundene løber op i hinanden. Pelle var den sidste, der kørte fra Daneborg, og han kørte kl. 12. Han var en erfaren hund, så han kunne køre selv. Vi er jo inde på patruljens, hvad skal vi sige, nære område, så de var på hjemmebane, og 20 km er jo ingenting. Mens vi kører op ad Blæsedalen, der tiltager vinden, og snefaldet begynder rigtigt. Der bliver vi alle sammen, også på stationen, og selvfølgelig dem, der er ude at køre, overrasket af et meget, meget dårligt vejr. Hvis du strikker din hånd frem, så kan du ikke se hånden. Så galt. How do you even navigate in that? You just can't. You literally cannot navigate in that. Lars, er det lige det sidste? Det sidste, der bliver lavet her. Når tager jeg afsted, du kører? Ja, vi kører mellem 10 og 11 i morgen. Vi er det første slædehold, der kører afsted. Så nu sker det endelig. Så det, vi har gået og ventet på hele sommeren og gjort klar til, det er nu. You can see how cold it is, look. Så kompasset, det sad også på termometeren af min side her. Jeg er blevet en del af slædehold 4. Jeg skal køre sammen med Stefan, som er tredjeårsmand. Han er meget erfaren, og det glæder mig meget til at tage ved lære af. Du har sørget for at få overtrækshandsker og et ekstra par handsker med. Ja, he's gonna make sure you got a lot of gloves. Nej, det vil jeg ikke. Jeg har bare en vandtæt pakning her. Du ryger ud. Yes. Det vi har aftalt, det er, at vi starter med at køre diktatur, hvor Stefan han styrer det, og så stille og roligt så overgår vi til at have et mere lige forhold i løbet af slæderejsen. Det blev alligevel minus 19, var det? Ja, det går nok. Så kan det være, når der kommer noget is, til vi skal syd på. Making sure you got all the packed kit correctly is essential. In this weather, look at that. You do not want to be missing anything at all. So cold. Operating in this is on another level. Planen for vores efterårsrejse er, at vi starter med at køre her på Wollaston Forland, som er den halvø, at Daneborg ligger på. Så skulle vi så op og køre lidt kørsel på havisen op nordfor, men da den ikke har lagt sig endnu, så er vi i gang med at finde ud af at få kørt noget mere rundt på halvøen her. Vi starter slæderejsen med at køre til Blæsedalen, 25 km væk herfra, til en gammel hytte, der ligger oppe i Blæsedalen. Is what they were just talking about previously, where the bad weather come in. Look at all the kit. Efterårsrejsen er lidt en ilddåb, men det passer mig rigtig godt bare at blive kastet ud i det. Så er fierne lige ved at være klar til at køre afsted, men vi kunne måske godt lige bruge en hånd til at holde ro på spandet. Tak! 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 Nej, tak! Thea! Echo! It's just a handful keeping the dogs in check, isn't it? Check! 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 Tak! Tak! Ja, det var flot, ja. Så tager vi Bente, ham fører vi med. Ja. Læg stille. Kom så. Ja, det er okay.
Det er ikke så meget, at jeg har stået på ski før den her tur. Ikke ved siden af slæden i hvert fald. Men man bliver bare kastet ud i det, og så lærer man det hen ad vejen. God tur. Ja, tak lige måde. Jeg håber, I får god is hjem. Ja, tak. Ha' det godt. Pas på Simon. Vi ses, gamle. Gammel nok. Pas på dig så. Vi ses, Mads. Ha' det godt, I ejes. Mange tak. Vi ses i jul. Vi ses. So wonder how long they're going for then. Det bliver spændende. Du må selv vælge, hvordan du lige starter. Og jeg tænkte lige at læne mig her måske. Yes. Nå. Pas af. Hunde! Åh, oh, hunde klar. Absolutely unreal. Ah, yes. Det går fast. Det går meget fast. So that's the braking rope, is it? Oh, Jesus. See how tough this is. You can see why it's so tiring. Why they burn so many calories. The dogs don't do all the work. It's like this is not easy. Like skiing's hard enough as it is, let alone after all, let alone all around this terrain. Det er nok lige sådan her et par gange. Ja. Okay. Yes. And they, you know, they're not experienced. That guy's new. He's learning on the job. Dick. Stefan, han er måske en mand af få ord, men han er dygtig og kører sikkert. Det går lige så fint ned, og vi kan dreje sydpå her. Okay. Du kan lige bare lige sætte dig lidt op der. Jeg kommer nok til at gå lidt stærkt. Okay. Jack, dogs don't mess about when they set off either. They're so keen to just get going. Look at that, being able to be in that, you know, environment, the views you get to see, it is a once in a lifetime experience. Not many people get to do this. Yes. Blæstenden, det er en elleg, som går op i højden til et pas. Når det er en vestenvind, der kommer ind fra landet, så kan der komme nogle kraftige vindstød. Det er ligesom sådan en slugt, den kører igen. And just them two out there on their own. You think there's no, like, if an emergency happens, there's not anything nearby. Og der begyndte det at blæse op. Og det accelererer helt vildt vejret. Så allerede om aftenen samme dag, de kører fra Daneborg, der er der orkanstorm. Man kan ikke forestille sig det. Det er helt uhyggeligt. Vi var op i vindstød på 90 knop i stormstyrke, og det er vildt meget. Og i Blæsedalen har det været endnu værre. Der har det været et helvede. Vi begynder at køre op ad den sidste stigning, og der er det meget, meget voldsomt sne. Og man har indtryk, at der var både grus og sten i luften. Hundene var ikke til at drive frem, og jeg... går så hen foran hundene og går foran, og hundene de klumper, for det. Man kan se øjnene, de kan ikke lige at kigge, så de går op for kontakt med mig. Mig og Emma, vi snakker om, at vi skulle
hvad vi skulle gøre. Så siger jeg, hvis ikke vi har hytten inden for 5 minutter, så må vi, bliver vi nødt til at forsøge at vende om. Så pludselig begynder hunden at reagere, og så har vi altså 3 muligheder. Enten er det en flok moskus, en bjørn eller hytten. Og så er trækket, det er jo så normalt, så siger man hytte, hytte. Og så kan man så se på hundene, om det er hytte, hytte, for så kommer ørerne. Og så begynder de faktisk at rigtig trække, for nu og pludselig ud af snefoget, der kommer så hytten. Like when that weather comes in, you've got to have some real balls. You've got to calm yourself. This is where experience comes into it, being able to deal with high pressure situations, because there's no point panicking, because if you start panicking, you're just going to make it worse. You're not going to be able to make decisions and you're not going to be able to navigate through. So it's all about remaining calm. And this is what the military do teach you, is to remain calm in high pressure situations. But to do that when you're just in 2-man teams with dogs on a sled and the weather comes in that bad, knowing there's no sort of emergency air, there's no one that can really come in and save you until the weather dies down, and it could be hours before someone even gets to you. Communication back then, we're talking years ago, 50 years ago, wasn't as good as it is now. Transport wasn't as good. Fair play to these guys. So we waited for Pelle, he would maybe come, or we regnede med. Han faktisk var kørt fra Fiblæsdalen og hen til en hytte, der lå lige ved siden af. Han var jo en erfaren gut. So whether that got that bad, they thought he would have gone to a different hut. Om natten, der blæste det meget, meget, meget voldsomt. Jeg kan huske, at et par gange på den vækst, der var imod vinden, der var den køje, jeg lå på. Og der var et par gange, hvor der blev ramt af noget, der var været store isgodser. Det var sådan, som man følte faktisk, man var ved at blive smidt ned på gulvet. Næste morgen har jeg kontakt med de 2 sledehold fra Blæsdalshytten, der kalder hjem på radioen, og alt er i orden. Men Pelle var ikke dukket op på dag 1. Vi gættede ikke på, at der var sket en ulykke. Vi gættede på, at han sad et andet sted med en defekt radio og ikke kunne gøre noget ved det. For alle var låst af det her vanvittige vejr. So, I mean, look at the technology they've got now. You didn't have that back then. Hole! Hole! That's what I mean. Look at that. Just stop there quick. Look. So, the weather comes in. Can you imagine the wind's blowing, snow in your face, in the dog's face? And that hut, look, is just absolutely covered in snow, because obviously they're normally red, easy to spot. But when it's covered in snow like that, your skills of navigating, remaining calm, it's just got to be top notch. Jeg kan godt mærke, at der er en del steder her, hvor jeg føler mig som en ny mand. Så må man bare tage opgaverne en bid ad gangen, og så tænker jeg, at jeg skal komme igennem det. Også at du skal bruge sådan en tænd. Ja. Det er fint. Du får dem bare lige til at tage lidt ved. Så kan du fyre lidt kul på, og når det får til, så kan du fyre mere kul på. Yes. Så hvis du... Ja, vi gør det lækkert, lige fjerne sneen der, mm-hmm. Og så begynder jeg bare at tage ting hen til døren, som du bare hiver ind. Perfekt. Even the snow's got in there. Nice little place to camp though, isn't it? Sort yourself out. God aften, Sirius. Her er sledehold 4. Jeg hører dig til en 5. Jeg hører ligeledes jer til en 5'er.
Roger til Blæsedalen. Blæsedalen er jo et sted, der er forbundet med stærke historier, og når man tænker på det, så bliver man mindet om, at det kan gå galt. Lovely though, look at that. You see everything in the sky. No light pollution. Vi havde aftalt, at vi skulle have radiokontakt mellem 8 og 9. Og der går jeg i mit radiorum og tænder for modtageren og hører så de to hold, der er nået frem til hytten, men hører ikke noget fra Pelle. Der starter så den første tvivl om, hvad der mon er sket, hvor han mon er. Bare et spinkel håb om at høre et lille pip fra Pelle. Det gjorde, at Lars han boede bare i radiorummet. Efterhånden som tiden går, så skærpes lyttetiden. Man går oftere og oftere på for at høre det her OVH. Det er Danebords identifikation i det system. Så er det OVH 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er så slædeholdende. Det hele foregik ved brug af Morse-alfabetet. Morse code as well, so you got to remember Morse code back then. En modtager skratter og kratter, så ville man høre det her OVH. Og det er jo det der OVH 3 bindestreger streg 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 prik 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 streg prik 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 H. Men det kom ikke. Og det er klart, i takt med, at man nat efter nat, dag efter dag, sidder og lytter på det her OVH, og der ikke kommer noget, så stiger frygten jo for, at der er sket en ulykke. Ja, yeah, you need to start alerting people. Pelle, han var et meget, meget fint menneske. Et meget sødt og venligt menneske, og en rigtig god kammerat. Vældigt, aldrig negativ eller sur, og alle værdsatte hans tilstedeværelse. En lille fyr, men med et pragtfuldt humør. Very well liked guy. Nogen fra patruljen ville køre ud i det her stormvejr for at lede efter Pelle. Der kunne vi som ældste folk og chef i patruljen sammen med Anker, sige, der er ingen, der forlader Daneborg. Der var overhovedet ikke tale om at køre ud og lede efter ham, fordi så ville vi være det næste hold, som, ja. Tough call to make, but you got to understand, yeah. You send out more, the worst is just going to happen to them as well. So, as sad as it is, you've got to wait till the weather calms down. But a very tough call for those commanders to make. Det der sker nu, det er, at vi kører ud fra Blæsedalen så ned til Albrechts sletten. Shakira! Phil! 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 Shakira, dygtig jer. Phil, jer. Kig lige omkring. Vi har skovl, vi har kæde, vi har de ekstra ski med. Vi har alle bremsetårne. Make sure you don't forget anything. Der er tre der. Sådan. Så passer det. Jeg stoler meget på Stefan som ældstemand, og er helt tryg ved at køre sammen med ham, selvom at det nogle gange er nogle spændende ting, vi skal ud og køre. Hunde! Åh, hun er klar, ja. Men man må bare være ekstra påpasselig, når man ikke kan ses mere end hvad lyskeglen den rammer. Maddy, vi skal lige udenom el-laget. Ja. Vi skal ikke for langt fra det, så det er derfor, jeg er ved at søge mod højre. Så vi lige kommer udenom højden? Ja, der går en 200 meter, så kommer det der snehulme. These experienced guys obviously know the terrain, the layout. Ja, lidt i jagt.
tage over for. Altså, det kan jo snildt blive en 5-6 meter dybe. Det gør ondt, hvis man ryger ned i sådan en. Men her, der skal vi gerne holde os med, med el-lejet på vores venstre side. Og så modsat, hvis vi kommer for langt herop, så får vi en for stejl nedkørsel. Og nu tror jeg snart, at nedkørselen den begynder. Der kan man se, der nede er det indsnede terræn der. Der vil vi helst ikke ned. Det er i hvert fald ikke meningen. Eli! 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 You can see how tough it is trying to navigate around there, controlling the dogs. One little mistake can be dangerous. Jeg har en lidt dårlig mavefornemmelse. Ja. Dæk! Æg på dæk! Dævler også dæk! Torden dæk! Det ligner rimelig meget, at det bare går ret ned ud over kanten her. Sharp dæk! Jan! Dæk! Basha! Dæk! Ah, det er rimelig spændende. Altså, det er sådan lige til den gode side for mig lige nu i hvert fald. Der er det snehullet. Det går bare 30 meter ned derhen. Jeg tror lige, vi bytter side. Okay, yes. Og vi skal for guds skyld ikke til venstre. Okay. Yes. Ja. Ah! Nej! Hole! Nej! Hole! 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 Føj! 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 Hunde! Se, controlling the dogs. Very, very interesting. It's really enjoying this. Look how tough that is. Look at that drop, you can see it. That is where you do not want to go down. Oh, there we go. Oh, that was a big one. Fuck my. See what he's doing there? He's checking to make sure all his kit. Every time you fall over, make sure you haven't dropped anything, because something could easily fall out if you do a big hard fall. End of part 2. Part 3 next. Hopefully you're enjoying it as much as I am.